virkelig solidt frem, det har holdt i 35 år. Altså dit første, dit tidligste film minde en erindring om, at du ser noget film eller tv af en eller anden art. Hvor gammel er du der, og hvad var det? Jeg er 15 år og går på efterskole. Fordi det husker jeg meget, meget tydeligt, fordi jeg var sådan meget boglig studerende, og min mor, hun havde insisteret på, at jeg skulle vælge kreative fag også. Jeg blev tvunget til at tage to kreative fag, og en af dem, det var fotolærer. Og det var helt sikkert det, der startede det hele. Da jeg første gang så et billede kom frem i mørkekammeret der i fremkaldervæsken, øj, det var magisk. Og det gik så videre til, at jeg købte et fotografiapparat, og så købte jeg et smalfilmskamera, og så lavede vi film på smalfilm. Det var så levende billeder, og det var helt klart det, der startede. Nej, det med at gå i biografen, det var ret sjældent, da jeg var barn. Jeg kan kun huske nogle enkelte Disney-film, vi var inde at se. Så jeg har slet ikke fået den opdragelse ind. Vi havde ikke engang fjernsyn, da jeg voksede op. Okay. Så det kom af min egen interesse. Og det var så en kombination af at gå på efterskole og lære fotolærer, og så en udvikling af at læse tegneserier, der så også gik over til film. Så samlede jeg en årrække smalfilm, altså Disney-tegnefilm på Super 8, ved siden af, at jeg lavede min egen film. Der er jo en ret berømt W.C. Fields-film, der hedder Øllet blev hans skæbne. The Fatal Glass of Beer. Nemlig. Ja. Hvis jeg spørger dig, blev filmen din skæbne, hvad vil du så svare? Ja, det kan man roligt sige. Fordi det lå bestemt ikke i kortene, at min fremtid skulle ligge her. Jeg var meget videnskabsmand, og jeg troede, jeg skulle være ingeniør. Og det her, det var så bare en hobby, lavet lidt i protest mod den videobranche, vi havde dengang, som jeg synes var rigtig dårlig. I hvert fald trængte den til noget, nemlig noget lidt kvalitet. Og da jeg åbnede, kan jeg tydeligt huske, at jeg siger, at vi giver den 5 år, så ser vi, så kan jeg stadigvæk komme tilbage og blive ingeniør. Så det blev en skæbne, jeg ikke havde planlagt eller regnet med. Altså, jeg startede jo med at have min forretning, altså virksomheden, mens jeg gik på universitetet. Så jeg startede som en postordre virksomhed ved siden af. Og den voksede så stille og roligt, og dengang var min hobby var laserdisks, og det var det, som jeg brændte for. Men der var jo ikke noget publikum til de her laserdisk, men det var sket samtidig med, at CD-pladen kom frem. Og den troede jeg på ville blive et kommercielt hit, hvor der var meget skeptisk dengang, om lyden nu var god nok, digital lyd og sådan noget. Så jeg var ret førende inden for at handle med CD-plader. Og jeg opbyggede så et større og større lager, så folk begyndte at komme ud på privaten. Jeg boede med min søskende og mine forældre. Og åbningen af butikken skete faktisk, fordi de var lidt trætte af, at der kom så mange fremmede mennesker ud i deres dagligstue, hvor jeg havde min forretning. Så efter et års tid på den måde, så tænkte jeg, at jeg må hellere åbne en butik. Og det blev så i Prinsensgade, fordi det var uden for det centrale Aalborg. Så huslejen var ikke så dyr. Men det var et hyggeligt sted foran springvandet, og så kunne jeg drive min postordrevirksomhed derfra. Så det var, målgruppen var ikke de lokale, det var at have et sted at være og drive min postordrevirksomhed. Ja, altså, Aalborg er jo min by, det er jo helt sikkert. Jeg tror mere af mig selv. Jeg har aldrig sådan spekuleret på Aalborg som noget, jeg skulle være en del af. Jeg har altid bare passet mig selv, tror jeg. Men jeg kan jo virkelig godt lide Aalborg, og har jo ikke haft nogen interesse i at flytte herfra. Jeg synes, vi har alting. Ordet sandheden er nok noget, at lade sandheden komme frem. Det har fulgt mig, men det hænger også lidt sammen med de retssager, jeg har været involveret i, hvor der har været meget snyd og bedrag. Og jeg synes, det har været vigtigt at få sandheden frem. Men jeg tror, at det er utroligt vigtigt, og især med den her tid med fake news og alternative truth, at man følger videnskaben og søger at komme ind til selve sandheden som baggrund for det, man nu gør. Og så tror jeg på, at når man skal måle et menneskes værdi, så er det den værdi, det menneske har for andre mennesker, der betyder noget. Så det kan man også sige er en grundlæggende værdi, som jeg formentlig har fået fra min far, som gjorde det til sit livsværk at hjælpe andre mennesker. Og det miljø er jeg ligesom vokset op i. Ja, han var præst, eller? Ja, det var han. Han startede som korshalspræst så i København. Så jeg voksede op blandt de hjemløse og spritterne, og da vi flyttede til Aalborg, var der mange af dem, der kom ud og besøgte os. Og så
lærte vi som børn at smøre dem med en leverpostejmad og en ostemad og sætte dem ud i haven og give dem et glas mælk. Så vi lærte jo, at de skulle ikke have penge, så drak de bare, og de skulle heller ikke ind i stuen, fordi de stank jo virkelig. Men vi skulle tage os godt af dem, sætte dem ud i vores pæne have, hvor de kunne nyde lidt normalt liv og få en bid mad, hvis de var sultne. Jeg har altid været noget genert, tror jeg. Og det vidste jeg også. Så jeg har prøvet at være underviser, jeg har prøvet at være skolelærer, vikar, og det var det værste, jeg kunne forestille mig. Og jeg tænkte, at hvis jeg kunne overleve det, så kunne jeg overleve hvad som helst. Men jeg har stadigvæk ikke så nemt ved at stå sammen med mange mennesker. Men jeg synes, at det er noget, der er vigtigt, så jeg prøver at tage mig sammen en gang imellem. Så hvor blev konen af? Hvor blev vosen af parcelhuset? Ja. Jamen, det er også lidt pudsigt, fordi det havde jeg ikke tænkt på. Jeg det er ikke rigtig piger dengang i mine unge dage, altså det var typisk i gymnasietiden, at man gjorde det. Altså nogle af mine bedste venner var piger, men jeg havde ikke travlt med at blive voksen. Jeg tænkte, det var så noget, der hørte voksenlivet til, og jeg var engageret i alt muligt, så jeg havde ligesom ikke rigtig tid til det. Og så tror jeg, at jeg havde startet butikken, var det spændende, og da jeg blev involveret i retssagerne med videobranchen, så ligesom det lagde låg på. Jeg sagde, så venter vi lige med det, til de der retssager, de er over. Og de tog så 25 år, og så var løbet lidt kørt. Men på den anden side, så er jeg også sådan en menneske, der har det rigtig godt med at være alene. Og jeg har en kæmpe familie i form af søskende og deres børn, så jeg har aldrig været ensom. Jo, altså butikken er jo blevet min familie. Også i kraft af, at to af mine brødre arbejder for mig, og det er faktisk det eneste arbejde, de har haft hele deres liv. Min yngste lillebror, han startede allerede, mens han gik i skole, og gik med reklamer, fordi han skulle tjene nogle lommepenge. Og det synes han var lidt kedeligt, så han kom og spurgte, Hans Christian, har du ikke noget, jeg kan lave for dig, for det vil jeg hellere. Og så har han været min nærmeste medarbejder lige siden faktisk. Og så han har været i læsdisken i de her 35 år nærmest. Og derudover har jeg tre andre medarbejdere, som også har været hos mig i umindelige tider. Så vi er et lille fællesskab, en lille familie. Hvad giver dig glæde ved at drive filmbutikken? Jamen det mærker jeg lige fra start. Fordi at en af mine første kunder var en gammel pensionist. Og hans store hobby var opera. Og laserdisk var på det tidspunkt velegnet i forhold til VHS, fordi lydkvaliteten var meget, meget bedre, og du havde det her flotte billede. Og jeg kan huske, at jeg var bekymret for, om han havde råd til det, fordi han ville købe den på afbetaling. Og jeg tænkte, nu håber jeg ikke, at jeg får ham ud i noget udfører, eller han fortryder. Men han kom troligt ind hver måned og købte en ny opera. Og han sagde hver gang, han kom tøffende på sin lille knallert, og sagde hver gang, jeg er så glad for det. Jeg er så glad for det. Og så det var bare så dejligt. Og så fik vi jo ret hurtigt en masse stamkunder, fordi vi blev sådan ligesom en familie af de her sære nørder, der samlede på film, fordi det var slet ikke normalt dengang. Og da vi begyndte at få film hjem fra USA, det skete med spredte mellemrum. Der gik 3 måneder imellem, og vi vidste ikke, hvad der kom. Så havde vi sådan en ceremoni, hvor vi åbnede kasserne og tog pladerne op en af gangen. Og der havde vi en fyr, der kom fra Aarhus. Og han skulle i hvert fald have den nye special edition Aliens med hjem der. Og så havde vi det rigtig hyggeligt. Og dengang til at starte med, mødtes vi privat og lavede filmquizzer til hinanden og sådan noget. Så vi var en lille familie, som havde det sjovt sammen. Hvordan er du lykkedes med din filmforretning? Jo, altså, når folk plejer at spørge, hvordan går det, så siger jeg altid, at vi er her endnu. Og det har nærmest været et succeskriterium i sig selv, bare det at eksistere. Fordi jeg havde ikke åbnet butikken i 14 dage, før rygterne gik, at vi Vildramdistørforeningen ville lukke mig. Så i al den tid, jeg har haft butikken åben, der har der været en kamp om at overleve, og de har prøvet at lukke butikken. Så på det kriterium, der synes jeg, at jeg har været en succes, fordi det ikke lykkedes for dem. Nu her i coronatiden især, har folk jo kommet ind og sagt, altså vi har fået en lille genopblusning, fordi folk pludselig har lagt mærke til, at der stadigvæk er en filmbutik i Aalborg. Og mange mere end i de foregående år har sagt, at de er rigtig glade for, at vi er her. Altså oprindeligt så havde jeg, dengang det var Laserdisc, det havde de jo heller ikke i Sverige, det havde de heller ikke i Norge, det havde de heller ikke på Grønland, så der havde vi faktisk et ret stort nordisk publikum. I dag er det så mest dansk, men vi har hele Danmark, så ikke specielt Aalborg. Men vi har jo butikken i Aalborg, jeg synes også det er vigtigt at have en butik, hvor folk kan komme ind og snakke med nogen. Og Niels Ole er jo god til at hjælpe dem, der har brug for hjælp, så, og den mulighed synes jeg er meget vigtig.
Vi har tit tænkt på, at man kan spare penge ved at lukke butikken, men det synes jeg ville være et tab. Nej, kun et udmærket kollegialt selskab. Jeg kender Lars nede i Læshesten godt. Jeg kom jo selv i mine unge dage, dengang helt tilbage, da det hed Bogcentralen. Og han var en ung gut, der hjalp til, og som så endte med at overtage det hele. Så vi går langt tilbage. Og vi havde jo vores fælles slagsmål med videobranchen. De forsøgte også at stoppe hans brugtsalg. Så jeg føler bare, at vi har et godt kollegialt fællesskab. Men ikke andet end det rigtigt. Han har jo sin funktion. Altså Læshesten er jo nok en mere vigtig butik for Aalborg, end Læserdisken er, vil jeg absolut gerne anerkende. Og min bogsamling indeholder rigtig mange bøger, jeg har købt ned varm. Jamen, det kan godt være. Altså, det overrasker mig stadigvæk, når jeg møder folk, og de spørger, hvad jeg laver, altså til selskab med fremmede mennesker. Og så fortæller jeg, at jeg arbejder ned i Læsedisken. Og som regel forventer jeg, at de har ingen idé om, hvad det er, fordi det er sådan begrænset til folk, der filmer tider. Men så er der alligevel mange, der siger, nej, det var det spændende, og det er jo ikonisk og sådan noget. Og der tænker jeg nogle gange, jamen det hjælper, og bare det at have været der i mange år, så bliver man ligesom lidt agtværdig, ikke? Og på den måde er det jo rigtigt, at der er ikke så mange butikker tilbage, der har eksisteret i 35 år. Og det er også en sjov butik på den måde, at den har forandret sig utroligt lidt i de 35 år. Det er ligesom en tidslomme at komme ind i, at pladerne bliver lidt mindre i størrelse, ikke? Men ellers er det jo nøjagtigt det samme, som dengang vi startede for 35 år siden. Det var okay. En plade op, og så vi vidste ikke, hvad det var, så hævde jeg den op, og så sagde alle, det tog lang tid at pakke sådan et par kasser op der. Peter Johansen er jo selv hovedperson i en af vores sjove anekdoter fra gamle dage. Dengang Michael Laudrup, han spillede for FC Barcelona, der ringede han, og det var så tilfældigvis Peter, der tog telefonen. Og Peter interesserede sig ikke så meget for sport, og vi andre, vi gjorde vildt op i fodbold, men det gjorde Peter ikke. Og han var ikke klar over, at det var Michael Laudrup, fodboldspilleren, han talte med. Og han behandlede ham bare pænt, som han altid gør, Peter. Og virkelig en filmnørd om nogen. Og god til at snakke med folk. Og han solgte de her mange film til Michael Laudrup. Og så endte han jo med at skulle have navn og adresse. Og han siger der, nå, Michael Laudrup. Nå, ligesom ham fodboldspilleren. Nå, du spiller måske også fodbold. Ja, det gjorde han da. Og vi andre, vi kunne jo høre med, og vi var ved at skrælle grine, fordi de der film, de skulle sendes ned til Barcelona til Michael Laudrup. Han vidste da godt, hvem Laudrup var, ikke? Ja, ja. Og han siger, nå, du, dit navn staves ligesom ham, fodboldspilleren. Ja. Field of Dreams, den hævde mig ud af noget, der formentlig var en depression, dengang jeg slåede mod videobranchen. Og ja, på det tidspunkt havde jeg nok set den 10 gange, og jeg satte den tit på. Fordi uanset hvad jeg tumlede med, så var det ligesom om, den indeholdt svar. Og jeg havde en meget ulykkelig periode efter, jeg var fuldstændig konsumeret af de her retssager der. Jeg havde ikke tid til noget som helst andet, og jeg spekulerede på, at mit liv det var mislykket. Fordi jeg havde ikke tid til at se mine venner heller. Så jeg den film, og den fortalte mig pludselig, Hans Christian, dine venner er der stadigvæk. Du ser dem bare ikke, fordi du er så fokuseret på noget andet. Nu skal du lige lukke øjnene op. Og fra det øjeblik, så blev mit liv meget bedre. Så den film har en særlig plads i mit hjerte. Men også en film som den oprindelige Miracle on 34th Street, Mirakel på Manhattan, den med manden, der tror, at han er julemand. Og det ved vi rent faktisk i den originale film ikke, om han er, men han siger, at han er julemand. Og hans møde med en befolkning, som mistror ham, alene fordi han siger, at han er julemand, det er en fantastisk satire på hele menneskeheden. Og den er også så utrolig inspirerende i forhold til, skal man tro, kan man ikke tro, hvad kan man tro på, hvad vil det sige at tro? Og fordi han blev jo mødt med en verden af mistro, udelukkende, fordi han var klogere end de andre. Og jeg synes, det er sådan en fantastisk film, den elsker jeg også at se igen og igen. Det har jeg aldrig tænkt på, fordi det var nøjagtig samme situation, hver gang jeg åbnede. Der var det normalt, at man lejede en film. Og der gik man jo så op i Blockbuster, det fandtes ikke engang dengang, men altså man gik ud i den lokale videoforretning og lejede film, og der var argumentet typisk, jamen hvem gider at købe en film, fordi den lejer man jo, man ser kun en film én gang. Så situationen er den samme, men vi er jo nogle få, og ja, vi er jo nogle stykker alligevel, som synes det er fedt at have sin yndlingsfilm på hylden, og som man selv kan vælge, man tager den ned, man er ikke afhængig af, at man abonnerer på en streamingtjeneste, man er ikke afhængig af, at de har den i deres sortiment. Vi har jo mange kunder, som
er abonnement på streamingtjenester, og så siger de, ej, nu forsvandt den, ikke? Og jeg skulle lige vise den til min lillebror, ikke? Så er de jo nødt til at komme ned og købe den, ikke? Og derfor så mener jeg stadigvæk, at det er ret vigtigt, at man kan have sin egen film på reolen. Men derfor, streamingtjenester kan være fine af den grund. Jeg har ikke selv abonnement på nogen af streamingtjenesterne, men jeg har da den store Stofa-pakke, så jeg har adgang til virkelig mange film, uden at jeg behøver at købe dem. Men jeg synes jo ikke, de to ting udelukker hinanden. Jamen, jeg har jo en lille ambition om at holde 50-års jubilæum i gang. Fordi jeg føler jo, at videobranchen har holdt mig nede, og jeg føler ligesom, at der er så meget, jeg gerne vil med filmmediet endnu omkring distribution af at lave en hjemmeside, at jeg egentlig stadigvæk glæder mig til at komme i gang. Så jeg har ikke nogen planer om at holde op. Nu er det så et spørgsmål om, hvor længe der er folk, der køber film. Et af problemerne sådan set med mine øjne, det er, at filmen er blevet så billig. Så der er ikke så mange penge at tjene i at sende en film til 50 kroner. I gamle dage kostede de jo 300-400 kroner. Det var lidt nemmere at holde huslejen. Men så længe der er behov for, så vil vi meget, meget gerne blive her. Og jeg har ikke planer om at gå på pension som 67-årig. Så der skulle være nogle år tilbage. Så.